Moin Sønderjyde, det er Edvard Harald mand. Hey, høj alle de der forbandede københavner, det giver sig hej. Det hedder fandme dig. Det hedder moin. Jeg siger moin til dig, du siger moin til hvad? Jeg siger moin til dig, du siger moin til hvad? Jeg siger moin til dig, du siger moin til hvad? Vi siger moin i Sønderjylland, for det lyder moin. Hvad? I Sønderjylland, der siger vi moin til hinanden. Moin til alle pikke og moin til alle mand. For moin betyder dag, farvel og godnat. Det dækker det hele, der er ikke så meget pjat. Og hvis du kommer til landsdel, så skal du lade være med at gå og sige hej og alt det der. Vi giver slet ikke ved dag og hører det pjat. Og sige hej i stedet for moin, det er der lidt for plat. Vi siger moin, for det er en tradition med os. Og siger du hej, ja så finder du den los. For det er her min mand, det er Sønderjylland. Vi snakker sprog, det er det vi kan. Sidst hjem og der mødte en clown, han så hej, jeg hedder Peter, jeg kommer fra København. Jeg så I snak der ordentligt, og drop det hej. Du er i Sønderjylland, i København dit fejl. Sådan min mand, nu har du fået